det irriterede Gib så meget, at hans forældre havde så mange penge, at de kunne tænke på det. Kunne få lige hvad han så, lige hvad han pegede på, for hans mor og far havde så mange penge, at de værste var millionær, og lille Gib kunne sagtens undvære. Han var lige et glad med de penge, det eneste han ønskede, havde han ønsket sig temmelig længe. Han ville tjene sin egen penge. Han ville lave det, han selv ville, og det var musik. Og spise fru Hansens frikadeller og drikke cola hele dagen. Han ville være sin egen, han ville være voksen, han ville lære at spille. Han ville tilbringe tid sammen med ukulele. Men hvordan skulle han det, når han ikke gik i skole? Han kunne godt tænke sig en lille bror, inden han selv blev stor. Og det havde han sagt tusind gange til hans mor. Så kunne han godt tænke sig at lære at spille musik. Han gad sgu ikke det der lorte matematik. Og han er da ikke helt fortabt. Og der er lidt håb og lidt drømme, nogle inderlige ønsker om en lillebror. Og ukuleller og spille musik og tjene sin egen penge. Og tjekke hans far, og mor har så mange penge. Hvad er det, vi skal spørge? Lad os se med ham. Den anden, det var tiden. Han synes sjældent, de havde noget tid sammen. Det var det, han savnede allermest. Og det endte som alt. Din far har faktisk knoklet for det, vi har. Pli og flid. Så sagde jeg sarkastisk. Ja, hallo, spørger Jørgen. Jeg har jo aldrig tid og smækket dig. Jeg har penge og tid. Det her har jeg jo problemer med. Jeg har alt for lidt af det. Men lad os se i morgen, om der er mere. Følg med i morgen. Ja, det kan jeg simpelthen ikke forstå, man kan. Hvad siger du, min egen? At man kan have for mange penge? Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Det ved jeg ikke, men nu starter bullshit-CD.